Blandt cykelrytterne er ikke noget. Klargøringen er i gang, der masseres, cykler pumpes, og forventningerne er store til årets første iagttagelsesløb. 68 A-rytter er klar til start, og blandt dem, der skal iagttage med særlige kritiske øjne, er landstræner Svend Åke Nilsson. Hvad forventer han sig af løbet? Ja, vi forventer, at cyklisterne skal øke godt, og vi skal se de cyklister, som er i god form. Men et iagttagelseløb, det kan man kan inte få det samma värdering som ett etappløb på utlandet. Ja. För det är ju kun en endagstävling och det finns ju många cyklister som kun kan åka endagslöp. Så att, men man ser ju hela det generellt över alla rutorna, de som är i form og de som ikke er i form. Hele den danske elite er samlet i Hammel, og præcis klokken 8 sendes A-rytterne afsted. Distancen er 163,5 kilometer. Der er mange stejle bakker på ruten, men på dette tidspunkt er der kun ringe vind. Men rytterne ved også, at vinden tager til, jo længere man kommer op ad dagen. Og her er vi så kort efter starten. Der er kørt 23 kilometer. Vi er midtvejs mellem Skød og Pøt Mølle, og det er Hammel Cykelklubs Jørgen Nielsen, der fører feltet an, med Lars Johannesen Herning og Peter Gylling fra Næstved på de næste pladser. Tempoet er fint fra starten. Der er sidevind på den lige landevej imod Houlbjerg. Så svinges der mod Granslev, og nu har rytterne vinden i ryggen. Forrest Danmarksmesteren Dan Frost, og der er kun mindre udbrud på de 2 første omgange. Her er der kørt omkring 75 kilometer, og godt en snes ryttere har skilt sig ud. Heriblandt altså Dan Frost, Alex Petersen fra Herning, som indtil starten i dag har vundet 3 sejre. Også sølvmedaljevinderen fra sidste års verdensmesterskab, Johnny Welts fra Gladsaxe, er med fremme. Og for 3. gang ned ad den stejle bakke ved Pøt Mølle, og her gælder det for alvor om at holde orden på styr og bremser. Og der er ingen tid til at nyde den smukke jyske natur. Vinden er taget til. Kraftig sydvestsidevind her på Hammel-Randersvejen, og det er med til at skille de gode fra de mindre gode. Her er det feltets 12 bedste ryttere. Der køres godt til. Med nummer 24 er det René V. Andersen fra Amager, og nummer 22 Henning Sindal fra Amager. Og nummer 16 den danske mester Dan Frost. Og i feltet er også John Carlsen Hillerød, Alex Petersen Herning, Jan Stensen Vejle, Johnny Welts og hans bror Kenneth, Jack Arvid Olsen Tostrup, alle dem som landstræneren og UK-chefen holder et særligt øje med. Men pludselig styrter flere. Jan Stensen skal have et nyt baghjul, men han synes at være i stand til at kunne fortsætte. Det er straks værre med den erfarne John Carlsen fra Hillerød og Kenneth Welts fra Gladsaxe. De må begge udgå. Vi kører op til den. Kom nu. Her sendes Jan Stensen afsted igen. Men uheldet skaber plads til 4 ryttere. Det er Johnny Welts, Jack Arvid Olsen, Dan Frost og Alex Petersen. Her på vej op ad den stejle bakke ved Pøt Mølle. Og her har mange tilskuere lejlighed til at følge landevejsstjernerne. Og de 4 holder sammen. De øger forspringet og vogter så meget på hinanden, at ingen forsøger at stikke af. Forrest Alex Petersen, og nu Danmarksmesteren Dan Frost. Og de holder sammen altså helt til spurten sættes ind, og her er Johnny Welts, som ventede hurtigst, med Jack Arvid Olsen på 2. pladsen og Dan Frost på 3. pladsen. Alex Petersen bliver henvist til 4. pladsen. Og der er hyldest og laurbær til de bedste fra den arrangerende klub, men hvad mente UK-chefen Ejgil Sørensen fra Herning om dagens iagttagelsesløb i Hammel? For mig var det meget ærgerligt, at det styrt det skete, for det tegnede til at blive virkelig et godt cykelløb, men ved det, at så stærke folk som John Carlsen og Jan Stensen er involveret i det styrt, og samtidig bliver de resterende jo delt i 2 grupper på grund af styrtet, så bliver det sådan set bare som om, at de 4 foran kørende rytter, de er jo bare interesseret i at komme hjem til stregen. Og de virker som om, de også har for stor respekt for hinanden til virkelig at forsøge noget.